KV er et netværk for kvindelige virksomhedsejere og tilbyder et professionelt fællesskab for både de grønne spirere og dem, der har erfaring/stænk. Siden 1998 har foreningen uddelt KV's inspirationspris til modige og visionære kvinder. I år går KV's inspirationspris til Mette Lykke fra firmaet Endomondo, et motionscommunity baseret på GPS-tracking af løb og cykling. Jeg tror generelt, der er sådan lidt for meget fokus på det her med at få den gode idé. Altså, i virkeligheden så handler det nok mere om, at man får implementeret den idé, man nu har rigtigt. Selvfølgelig er det vigtigt, at man afdækker et behov, men derfra så er det 98% i hvert fald, det er efter min mening implementering. Der var måske 100.000 sociale communities omkring den tid, Facebook startede op, så det med ideen var sådan set ikke så unikt, men der var ligesom en, der formåede at implementere det bedre end alle de andre. Mette Lykke var konsulent i McKinsey, da hun fik lyst til at starte sin egen virksomhed sammen med 2 kolleger, Christian Birk og Jakob Jønk. De begyndte med at finde på 10 vidt forskellige forretningsidéer. Vi listede de her 10, og sådan på bedste konsulentvis så analyserede vi dem alle sammen, og havde en for- og imod matrice på forskellige variabler. Og så fandt vi frem til den, der ligesom havde størst potentiale, og hvor vi havde de bedste forudsætninger. Det var det her med noget med motion og IT. Og der ville vi bare gerne kunne tilbyde nogle funktioner, som noget IT, som gjorde det sjovt og som var gratis. Og derfor blev udgangspunktet også at tage udgangspunkt i mobiltelefonen, fordi den havde folk i forvejen. Det, der så var satset her, det var, at vi satsede på, at GPS blev normalt i telefonerne, fordi dengang var det i 7% af nysalget i Danmark. Det viste sig snart, at satset var helt rigtigt. Og 9 måneder efter virksomhedens start blev den første Endomondo-app lanceret. Og så kunne jagten på brugere begynde. Det var sådan lidt en eventyrtid, når man tænker tilbage nu, fordi vi sad og kiggede på, hvem der signede op, og i starten var det sådan, ja, det er min fætter, og det er min onkel, og det er min gamle chef, og så videre. Og så første gang, der var et navn, som ingen kendte, der var det sådan en lille fest, vi kunne holde, fordi nu var vi ligesom kommet lidt ud i verden. Det var ligesom den første. Men ellers, altså, der var mange lange dage dengang. Vi tog helt fysisk ud til en række motionsløb, hvor vi så live-trackede nogle mennesker, der løb, og viste, hvordan vores service fungerede. Og det var jo ikke sådan, at vi så kom hjem, og så havde vi lige fået 100 nye brugere. Altså, på ingen måde. Altså, så hurtigt gik det jo slet ikke. Og derfor så kunne det godt i situationen føles, som om man spildte tiden. Men jeg tror bare, at det var med til at lægge en bund, et fundament for, at væksten kunne komme senere. I dag, 6 år efter opstarten, sidder Mette Lykke alene ved roret og er i færd med at tage firmaets næste store skridt. Nu er vi et sted, hvor vi har 18 millioner downloads og 12 millioner registrerede brugere. Og nu skal vi have den her forretningsmodel til virkelig at skalere. At det kræver flere ressourcer for os at få en bruger mere på, eller få 1000 brugere mere på. Endomondo har 3 nye tiltag i startblokken, der skal nå det mål. Brugerne de opgraderer til Endomondo Premium, som er et abonnement, hvor man får nogle ekstra funktioner, blandt andet at man kan lave sine egne træningsprogrammer, som er ret personaliseret til, hvem man er. Det skal man betale for per måned eller per år. Så det er den ene ting. Og den anden ting, det er reklamer. Så kommer der en tredje ting, som jeg ikke kan tale om endnu, men den skalerer også. Siden begyndelsen har Mette Lykke troet fuldt og fast på Endomondos potentiale. Nu har vi snart været i gang i 6 år. Altså der har jeg hele tiden haft den der fornemmelse af, at det næste vendepunkt, det er lige om hjørnet. Altså, bare lige give os 3 måneder, så skal vi vise, hvad vi kan. Og så er der nogen, der siger, jamen, Endomondo er jo allerede en succes. Og sådan, det er der nok nogen, der synes, men jeg synes bare, at vi mangler så meget mere. Og man er nødt til at have den der fornemmelse af, at der kommer noget mere lige om lidt. Ellers så har man heller ikke noget drive, så tror jeg, det bliver meget svært. Statistikken siger, at kvindelige vækstiværksættere stadig er lidt af en sjældenhed. Men den lille forskel har ikke betydet det store for Mette Lykke. Med enkelte undtagelser. Jeg definerer mig jo ikke som kvindelig iværksætter. Jeg definerer mig som iværksætter. Så på den måde, så er det ikke sådan, at jeg går og forholder mig til mit køn hele tiden. Men der har der været situationer, hvor jeg ligesom blev nødt til det. For eksempel så verdens største mobilmesse foregår i Barcelona. Og det er altså om noget et sted med mange mænd. Og der blev jeg på et tidspunkt ret frustreret over, at mange, der kom hen til vores stand, de antog, at jeg ligesom var en af dem, der var hyret ind som sådan nogle
pjeceuddeler, og de ville jo gerne tale med en, der vidste noget om produktet. Så der fik jeg indført, at vi skulle have navneskilte på alle sammen, og titlen skulle stå med ret store bogstaver. Mange forbinder iværksætterdrømmen med stor økonomisk usikkerhed. Er det hårdt? Det er aldrig hårdt. Lige når man er så god form. Men Mette Lykke mener ikke, at risikoen handler om penge. Folk taler meget om den her risiko, og du turde tage springet. Og på en måde kan jeg godt forstå det, for jeg havde jo også selv den her overvejelse. Skal man vælge det sikre, eller skal man ikke? Men altså, det værste, der kan ske, det er måske, at man kommer til at gå 2, 3, 4 måneder uden løn. Ikke? Medmindre man ligesom kaster sig ud i noget, hvor der skal lægges flere millioner upfront, så kan man jo selv styre, hvor stor en økonomisk indsats man vil lægge. Den største indsats, man lægger, det er den helt menneskelige. Altså, det er den der fare for at fejle. Altså, det føles i virkeligheden som en markant større risiko, end det her med at miste nogle 100.000. Fordi sådan, set over et liv, så synes jeg, at nogle 100.000, det er relativt billigt for at have forfulgt en drøm. Om det så lykkes eller ej, det er næsten ligegyldigt i den sammenhæng. Dette var årets modtager af Kvindelige Virksomhedsejeres Inspirationspris, Mette Lykke.